Der er jo ikke nogen, der dør af hårdt arbejde. Det tager man sådan set ikke nogen skade af. Jeg vil arbejde at være ret tænkende, at være flittig, pligtopfyldende, og vise ret tid i omhu, gøre tingene i tide, ikke udsætte dem, og også være forhåbentlig et ordentligt menneske, med interesse for andre. Håber jeg. Det er nok ikke let at være nær medarbejder hos formodede og også efterhånden glemsom. But the cup of tea is the way it's made. De personer, der er nærmest på mig mest af tiden, det er naturligvis de mennesker, som arbejder af det, man normalt kalder et sekretariat. Der er Lars Erik Brenø, den, der er nærmest på mig. Han har været der flere år. Og dygtig og flittig og fornøjelig. Og så er der søde damer, som hjælper mig. De bliver der som regel ikke så færdig længe. Det er altid kedeligt at skifte personlige medarbejdere, for man kommer til at sætte pris på dem, og de lærer ens særhed, og dem er der mange af at kende, og forstår at tage lidt hensyn til dem og højde for dem. Diskontoen er blevet sat op med 5% for at forsvare kronen. Så skal jeg sidde der følge op om krigsforsøget af danske skibe. Ja, vi har nu modtaget det udløjet beløb, og fordi af os administrerede skibe, der udgør beløbet, er 620 millioner kroner. Og hvoraf rederiselskaber samlet for 595 millioner kroner. Og vi fik beløbene den 1. maj. Det er fortsat... Begyndte krigen med 46 skibe, og jeg tror, der var 17, da krigen sluttede. Desværre med tabet af mange danske søfolk. Fra den dag besættelsen kom, var det klart, at jeg skulle se at komme ud. Min svigerfar ville ikke have sin søn hjemme. Man vidste ikke, hvad der kunne ske. Men jeg drog ikke ud med det samme, fordi jeg havde militærforpligtelse. Jeg kunne ikke forlade landet, syntes jeg, uden at have fået det klaret. Og jeg fik det klaret, og så rejste jeg så snart det var muligt. Og fik min hustru med. Og dengang rejste man ikke sammen, uden man var gift. Vi havde et ganske lille bryllup på hjemmet. Brylluppet stod hos hendes søster i deres hjem. Og vi var vel 20, måske 18. Der sagde min far til mig, at jeg skulle gøre samme indsats, for at det familiemæssige skulle lykkes, som jeg gjorde, for at det forretningsmæssige skulle lykkes. Og det har jeg efterlevet, så godt jeg har kunnet. Min hustru synes nok, jeg har forsømt det noget. Det har jeg også nok. Men jeg har i hvert fald aldrig glemt den læresætning, som jeg fik på den bryllupsaften. Og så rejste vi 2-3 dage efter. Ja, så rejste vi til Amerika. Og der var jo også, jeg mener, en del af forretningen lå jo derovre. Så det var meningen, at sønnen skulle overtage det, eller i hvert fald. Jeg kan huske, at vi først skulle være sejlet med et italiensk skib, men det blev annulleret, fordi Mussolini havde åbenbart besluttet at gå ind i krigen, inden skibet ville være kommet hjem fra Amerika. Og så kom vi på et amerikansk skib, og der var 800 flere mennesker ombord, end der var passagerkapacitet til. Altså, det var sådan en særlig rejseform. Min hustru delte kahyt med 5 andre damer, og jeg med 5 andre mænd. Men det gik.
Og indsejlingen til New York, den husker man naturligvis. Ja. Ny verden for os unge mennesker og under vanskelige vilkår. Så den husker man naturligvis. Først boede vi i en lejlighed inde i New York på Park Avenue, som jeg siger, the petty side of Park Avenue. Fordi Park Avenue var jo regnet for det fineste kvarter at bo i. Men der var forskel på den ene ende og den anden ende. Og vi boede, som jeg siger, on the petty side. Der boede vi et år. To værst. Og en lille køkken og bad. Vi var kun to. Og det er et pænt hus, som sådan noget nu kan være. Well, I'm just looking. I lived here 50 years ago. 1940. Just as the building was finished. Right. We came here from Denmark in 1940. I see. And my wife and I got a little apartment here. And it's been improved, I can see. It has been changed, yes. Yes, it wasn't that luxurious, the entrance. Well, thanks very much for letting us have a look. You're welcome, sir. Og livet derovre for os var svært, selvfølgelig. Vi var på egne ben. Der var ingen til at hjælpe os. Kendte ingen forretningsfolk, kendte ikke de sagfører, som vi skulle bruge. Det firma, som min far havde. Den væsentlige del af var mig uvenligt, og det var on your own. Men det tog Mærsk heldigvis i stivere. Nej, det var nogle tuffe år egentlig. For vi var jo langt væk fra familien, og tiderne var ikke for gode. Men det gik. Vi var meget forelskede begge to, så det havde man det at støtte sig til. Min bedstefar var født på Rømø, og i 64 flyttede han fra Rømø, da Rømø blev tysk, men følte sig meget dansk. Min far havde det blod i årene, og jeg er blevet opdraget i den. Ikke altid let at drive for eksempel et skibsværft i Danmark i den verden, vi har, er uhyre vanskeligt. Det er et dyrt land at leve i. Alle mennesker betaler en meget, meget betydelig del af den samlede indtægt i skat. Først så at sige 50% i indtægtsskat, og så 25% af alt det, de bruger, plus alle punktskatterne, biler og kosmetik og hvad der nu ellers er. Der er jo punktskatter på uendelig mange ting. Så der bliver meget lidt tilbage af det, som det koster virksomheden at have vedkommende beskæftiget. Og lige nu befinder vi os foran dækshuset på verdens suverænt største transportmaskine. Satte man de containere, skibet kan transportere på række, kunne de nå fra Amalienborg til Fredensborg og den halve vej tilbage. Dit navn skal være Sovereign Mærsk. Må held og lykke følge dig, og alle, der skal sejle med dig.
Okay. Tak for i dag. Goodbye, darling. Kom godt hjem. Ja, tak. Det skal også blive en succes. Altså, alt det, vi kræver andet, skal snart blive en succes. Jeg er blevet beskyldt for at bruge vores generalforsamlinger politisk. Det er ikke rigtigt. Jeg udtaler mig, men jeg bruger ikke generalforsamlingerne. Jeg gør min pligt. Aktionærerne mødes normalt kun denne ene gang om året. Og som formand for et betydningsfuldt dansk foretagende, tror det være min pligt at orientere aktionærerne om de forhold, der berører selskabet mest, nemlig de hjemlige, som samlet har udslaggivende betydning for virksomheden og dens trivsel. Det vil jeg da også gøre i år. Så går jeg til regnskabet. Der er desværre endnu flere sider. Med pressen tror jeg, at jeg altid har haft et fornuftigt forhold til. En del i pressen har ikke været tilfredse, fordi jeg har ikke været særlig meddelsom, og så har jeg søgt at holde mit private liv privat, ja, og det gør jeg stadig. Og det er der selvfølgelig nogle journalister, som er skuffet over, fordi deres opgave er at bringe nyheder og bringe omtale, og de har altså ment ret så ofte, at det var værd at bringe nyheder og omtale om min person, og det jeg helst ville undgå. Virksomheden har normalt ikke haft brug for den store omtale herhjemme. Vi har virket i det væsentligste ude i verden, og det er der, vi har haft brug for omtale. Men basalt er vi ikke slemme til at tale om os selv, tror jeg, og har aldrig søgt at bringe os selv frem i lyset. Vi har levet sådan lidt efter parolen, den der lever stille, lever bedst. Ja, nu begyndte børnene jo at komme. Og så flyttede jeg ud til Lars Volter. Så var en sød lille. På dansk ville vi bare vel sige en købstad. Samme døre, samme vinduer. Så var der en entré, og vi gik en trappe op fra entréen, og så til venstre fra entréen, den store suede living room, der var en kamin. Og der havde vi Dannebro som dekoration på væggen, og vi havde Mærsk-flaget i loftet. Fik man isoleret huset. Sandsynligvis med asbest, som blev blæst ind i muren. Det blev gjort på en dag. Jeg tror, det kostede $270, og det reducerede opvarmningsudgifterne enormt. Og der boede vi i 3 år, tror jeg. Og så flyttede vi til Granit. Et dejligt hus. Jeg tillader mig at gå op. Kunne jeg få den der æske chokolade? Der kom en glasdør udenfor. Jeg tillader mig bare
Det er smart lækkert hus. Nej, der er ikke nogen. Avisen er ikke taget ind endnu. Så det tror jeg ikke, jeg gør. Hva? Avisen er ikke taget ind. Skal man gøre noget? Ja, der er biler hjemme. Så det skal man være. Det kan man vel godt tillade sig. Ja, det er helt vidunderligt, det her. How do you do? I apologize for disturbing. My name is Muller. Yes. I lived in this house 50 years ago, and I just come by to see it. Oh, is that and right? I live in Denmark now. You give this to a lady for me. Come on in for a second. No. Thank you. Thank you very much. Marianne. I lived in this house with my wife and our first two children 50 years ago. And I just come by to have a look at the house and greet the nice people that live here and give you a box of chocolate. Oh, aren't you sweet? What is your name? Muller, M-O-L-L-E-R. Now, did you rent this house from no. the Albertsons or did no, you? No, we owned it. You owned it. Right. We bought it in 1943. We left here in 1947. End of 47, and we kept the house until about 1950, yep. 7.5 years. Did you leave Denmark because of the... Yeah. And where are you living now? Denmark. In Denmark? Whereabouts? Yeah. North of Copenhagen. Yeah. Where are you from? In shipping, Maersk Line. Do you know the Maersk Line? That's sure. us. A cup of coffee or something? No, thank you. Sure? No, thank you. You're very gracious to let me... Now, if you let me walk the grounds... Oh, be great. My gosh. Thank you. Please Det er min sanden velholdt, hva? Det er bygget i 38. Utrolig velholdt. Ej, hvor er det dejligt. Så ikke en minde. Hvor pragtfuldt at se. Ja, et af de vigtigste ting i livet, det er jo at nytte tiden. Man ved ikke, hvor meget af den man får. Der er i hvert fald ikke for meget. Ja, og så skal man nytte tiden. Og det har jeg altså prikket for vores børn og vores børnebørn. Nytte tiden for noget ud af livet. Gangvejen er lidt stejl, han vil løbe med det, hvis jeg må have lov. Men jeg er jo ikke vant til at se det så højt op fra. Ja, det er jo 35 meter over vandet. Sæt lige så kortet på igen. Og den der på stoppet her, det er en tro kopi af det Conning Display, vi har derinde med alle oplysninger. Men de kan ikke tænke dem at være uden de papirkortene, vel?
Jo, det kunne jeg sådan set godt. Så skal vi to ikke tale sammen. Jeg behøver ikke gå min aftentur i dag. Og jeg var herre god ved os med sådan et vejr, hva'? Hvem er her? Her går de og passer på hele skibet herude. Ja, det var rart. Det var flere størrelse på dem. Hvor kommer de fra? Salamine? Nå, jamen, det er da ikke nogen god plads. Nej, jeg synes, det er et godt sted, Salamine. Jeg tror, jeg var på min første prøvetur i 1923. Nice and Mærsk. De får en hel masse billeder af en gammel mand, som går og vil lige ved at dræde. Det duer jo ikke. Altså, det er den, vi mangler med aksemotoren. Det er den sidste kondition, vi mangler at justere. Det er 97 omdrejninger. Jeg læser altså alt det, de siger, som at der ikke har været nogen problemer. Vi har ikke haft nogen problemer overhovedet. Ja. Dygtig værst. Jeg hørte, at solkysten var gunstig klimatisk. Jeg også hørte, at det var et tørt klima, og det ville være nyttigt for min hustru, som jo lider meget af gigt. Og det har vist sig, at det ikke er noget særligt tørt klima, men det er et udsøgt klima. Min hustru kunne godt lide at køre en tur, fordi hun kan ikke rigtig bevæge sig. Hun er ret stavnsbunden, som hendes tilstand nu er. Og hun kan godt lide at køre til Vars, fordi der er der en lille fortorvscafé, der hedder Victoire. Og den vender ud mod et trafikeret sted, hvor der går en hel masse fodgængere, og hvor der er biler, og hvor der er en plads overfor, hvor det virkelig er liv. Og der får hun så en cappuccino, eller hvad hun ellers vil, et glas Perrier. Og så sidder hun der en halv eller en hel time, og noget af tiden går jeg ud og gør de indkøb, som huset har behov. Og så det morer mig at gøre, for derhjemme kommer jeg aldrig ind i en dansk slags forretning. Bonjour, madame. Bonjour. Bonjour madame. Bonjour monsieur, vous allez bien? Oui, peut-être, si vous avez ce que je veux. Qu'est-ce que vous désirez? Ah! Du foie gras. Oui, qu'est-ce qu'il y a? Oui. Truffé. Non, pas truffé nature. Non, ça se veut pas. Jeg kan godt lide andre mennesker. Jeg kan godt lide at tale med mennesker, ligegyldigt hvem det er. Høre deres meninger og se deres ansigter, se deres blik, se deres øjne. Min far havde en kolossal kommunikationsevne over for alle mennesker, og ikke mindst jævne mennesker. Bonjour. Merci. Merci à vous. Ah, j'ai pas payé encore. Lige skal jeg helst ikke være skrubkedelig, og derfor er det dejligt, at der kommer lidt humor med ind i det. Og jeg tror, at jeg selv er blevet benådet med en ret god humoristisk sans, og jeg kan godt lide at møde nogle andre mennesker. Merci, oui. Ikke pjat, men humor. Så kom så, dans la vie. Oui. La prochaine fois, c'est vous. D'accord. Jeg har det ikke godt, hvis jeg ikke får motion. Så jeg motionerer, tvinger mig selv til at gøre det. At motionere selv, når jeg ikke har lyst. For mig er det et helbredsspørgsmål og et velværespørgsmål. Og så spiser jeg ikke for meget, og drikker heller ikke for meget. Skiløb kan jeg godt lide tidligere, men det har jeg måtte holde op med. Ikke fordi der skete mig noget, men fordi jeg følte, at ansvaret overfor de mange mennesker var så stort, at jeg ikke kunne tillade mig 10 dage hvert år pludselig at tage til Schweiz og så tage en bane højt op og så stå ned. Det følte jeg, at det blev efterhånden for risikabelt, når jeg var over 70. Hovedet virker jo stadigvæk på mennesker, selvom de ikke er ved deres daglige gerning.
Og mit hoved er altså lavet sådan, at det tit får idéer, når det er på afstand af det daglige. Jeg kan næsten ikke komme igennem en sommer, uden jeg får sejlet. Jeg bliver som en løve i et bur, når jeg ikke kommer på søen. Og jeg tror, det er det nedarvede. Og min far sagde, jeg er jo den første generation til at sidde. Alle de tidligere var far til søs, både på fædrene og mødrenes side. Men han var den første generation til at sidde på et kontor. Men han havde også et kolossalt behov for at være på søen. Han havde en skrammert, og vi skulle altid være beskæftiget, og der var en frygtelig masse messing ombord. Det var der på fartøjet dengang. Men det skulle jo pusses, og det blev vi sat til. Og søstærke var vi ikke, og brasso og søsyge, det går altså ikke særlig godt sammen. Så det husker jeg, så når vi var sultne, så fik vi skånerokker eller beskøjter. Han havde været så forsyningsfuld, da første verdenskrig brød ud og købte nogle sække beskøjter og skånerokker, for man vidste jo ikke, hvad det ville føre til. Og de hang op på loftet i alle de år. Og så efter krigen, da der ikke var behov for dem mere, så kom de altså, de der gamle skånerokker og beskøjter, de kom ombord. Så drabeligt sultne var vi ikke om eftermiddagen. Men vi spiste dem dog. Så var der en salon, og den spiste man altid i, og den var nedenunder, og der var balancebord. Det er altså på bord, der bevæger sig med søen. Og der siger hukommelsen, det passer selvfølgelig ikke helt. Vi sad altid på den side, min bror og jeg, hvor bordet var oppe, så det var oppe under næsen på mig og på os. Og min far sad på den side, hvor bordet var nede i skødet. Og så blev man jo søsyg og sagde det. Og så sagde min far, så gå op og kaste op og komme ned og spise færdig. Så gjorde man så. Trods det der, så var det meget fornøjeligt, og vi ville gerne med. Det er et langt liv. Der kan ikke være så faldet meget tilbage af det. Men jeg har den ambition at sejle til Nordkap en gang til. Og sejle Norden om Skotland en gang til. Må man tage de lange på. Også under neden.